understand. Sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door, where blues won't haunt you anymore, where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today. Hvorfor er det jo nemmere at bygge sin hangar og sådan derinde?
Den er flot, hva'? Ja, den er simpelthen flot. Nu har vi svaret på, hvorfor det hedder den. Saab Frequency Tester. Det er bare for mig. Nå, Henrik, så fik vi set det museum, og du flyver hjem nu i... Ja, jeg tager hjem nu. Du tager hjem nu, godt. Ja, vi ses. Om jag ville ha kontakt med England under dagen så var jag tvungen att åka upp en timme tidigare, åka till jobbet, beställa samtalet så det kunde expedieras under dagen. Sen så småningom så kom det... Hvor er vi så kommet hen i dag? Jamen, nu er vi oppe i Sæbe og i Göteborg. Vi har været til udstilling over i et museum herovre med gamle fly og militærfly. Det er super godt. Ja. Et besværlig handling, men ellers så ganske udmærket sted. I hvor godt humør var han ham fra Operations? Ham på skala fra 1 til 10, så tror jeg ikke, det kan måles. Men det har vist sig til gengæld. Ja, vi er rigtig godt humør. Ja, for så. Det har været en god tur. Ja. Og nu skal vi se, om Ryanair kan komme af banen. Missouri, Oklahoma City, looks so pretty, you'll see.